13, og det her det er 6. episode af det, af min lille Minecraft Let's Play, og vi er på vej ned i minen igen. Ja. Så. Oh. Bare følg efter mig. Du har sagt, at hun ringer til mig igen. Det bliver ved. Det var et herrende. Min death point er om 80 meter. Nå, jeg har ikke noget. Hvor fanden var det henne? Bare, kan du se mig? Nej. Jamen, jeg tror godt, jeg kan huske det nu. Du kan godt se mig nu. Jeg kan ikke se dig. Til venstre. Åh. Fuck, mand. Det er... Jeg er lige om på den anden side her. Det er lige her, vi skal grave ned. Nej. Jo. Lad være med at grave lige ned der, fordi det er så dumt. Du ved aldrig, hvad du kommer. Du ved aldrig, hvad du kommer ned i. Og lige har du en. Vi skal have noget træ. Ja, selvfølgelig. Jeg har intet. Men det er jo bare til en workbench. If you know. Nå, men jeg skrider den ned så før dig. Ja, det. Upti. Fandt jeg lige iron bare ved at grave mig ned i. Jamen lidt så er det døj. Fuck, man. Sygt dyr, man. Lortesum, hvad er du galt med dig? Oh my god, nu dør jeg snart. For helvede, sådan her. Er du nede? Ja. Nej. Nej. Ikke helt ned. Er du? Ja. Det er også nu. Men lige stop, fordi jeg tror, du graver dig ned i noget lava. Nej, nej. Prøv lige, hvor er du hen? Can't see your name. Jeg er nede ved laven. Jeg går den der vej, hvor jeg fandt guld og alt det der. Jeg kan godt se dit navn. Prøv lige. Jamen. Jeg kan ikke se dit. Jo, jeg kan godt se dit nu. Jeg kan godt se dit. Hvis jeg graver mig ned lige hvor jeg står, rammer jeg så lava? Giv mig 2-6, så skal jeg lige finde ud af det. Nej, men jeg har en smart måde. Ja, jeg er hernede. Lægger mine ting her. Sig, det er løgn. Det er herovre. Nej, har du nakket mine ting? Nej, hej. Fucking lort. Ligger de der ikke mere? Nej. I tæerne? Hvor er du henne? Ja, det er henne, hvor jeg fandt guld af det der. Jeg ved ikke, om du kan se mig nok. Jeg ved nok ikke. Men ja, der er de her. Det må være de her, fordi jeg... Ja. Jeg kan godt se der. Jeg har et stykke guld. Et stykke guld? Okay. Ja. Har du noget kul? Nej. Hvor er du henne? Jeg er et eller andet sted i den der cave. Der er guld, eller guld, kul her. Der er, tage det. Der er kul over det hele. Her. Har du noget træ? Rasmus, her. Nej, jeg har en workbench. Jeg har også sticks. Ja, det var det. Der er altså guld herovre. Hvor er du? Der er det. Navn? No. Jeg er bagved dig. Kunne jeg lige få noget sticks og... Prøv lige give mig 2 sek. Jeg går lige efter guld. Jeg går efter guld. Jeg skal have noget sticks, noget kul.
Jeg har 2 stykker kul. Bare mine efter noget. Ja. Så skal jeg nok... Hvor mange stiks har du? 20. Bare giv mig 10. Ja. En fucking fucker. Og det er bare om at holde shift ned her hele tiden. Var det det guld? Lol. Okay. Ej for helvede, nu har jeg glemt at sætte tid på 2 sekunder. Så det bliver et langt afsnit det her. Fuck det. Bare om at lave så mange let's play. Hva? Det er bare om at lave så mange som muligt. Det kunne egentlig være sjovt at have X-Track på, bare se for meget, eller for at prøve at se, hvor meget dia der faktisk er hernede, lige nu. Ja, tror jeg. Og jeg har fundet sådan en, gammel, Forladt min? Ja. Godt, jeg kommer. Nej, prøv at, jeg ser lige efter, kister det der. Jamen, jeg kommer nu. Ja. Hvorfor har du ikke taget redstone? Det ved jeg ikke. Hvad skal der have? Skal der have? Skal der have? Åh, ah! Fuck. Nå, det skete der for mig. Så det kommer ned igen, fordi der er, det er fucking fedt her nu. Ja. Hvor ser man kan finde tilbage? Jamen, jeg har bare langt vej. Jeg har 1000 meter. Fordi der er jo en eller anden idiot, der har taget min seng. Så når du dør, spawner du langt bort i stand. Nå ja. Det havde fandme ikke lige tænkt på. Og der er en creeperbog. Så den vej skal jeg nemlig ikke, fordi jeg har ikke noget svær. Det var også for dumt. Jamen, jeg har en workbench, jeg har også noget guld og... Ja. Pis. Du skal bare overleve, du skal. Jamen, jeg har fucking meget kul, fucking meget iron. Vi skulle bare overleve der med guld. Vi skulle begge to bare have overlevet hele tiden. Ja. Madian hedder det. Ikke guld. Du hedder også guld. Hvis jeg bare lige kunne få dig til at springe en gang, så ville det være fint. Spring nu for helvede. Åh, der er mange creepers her, man. Det var da irriterende. Wow. Og jeg har fundet en cake. Tak, endelig. Åh, det er irriterende, de bliver med at skrive til mig. Det er fucking irriterende. Hvad siger du? Der er nogen, der bliver med at skrive til mig. Altså, man vil gerne svare, men det kan man bare ikke. Jamen, så sæt dig på, vil ikke forstyrres. Jamen, det er fucking retarded, men man kan ikke engang være i fred, når de skal boppe mig hele tiden. Nej. Hvad nu, hvis man er i gang med noget? Hvis du står. Jeg står og hygger. Ja, altså. Wow. Åh, hvad? Altså, her hvor jeg er nu, ikke? Og det er fandme hardcore. Okay, godt at vide. Jeg vil ønske, at du kunne se det lige nu, mand. Hvorfor? Ender, mand! Den bliver du bare ikke nakket af. Nej, ellers tak. Jeg bliver nakket af et skeleton lige lidt. Jeg bliver nakket af noget lave. Creeper bag ved mig. Fucking lort, nej. Fucking lort. Du var ikke tæt på lave, vel? Nej. Jeg var ved endermand. Må jeg ikke lige sætte... det er fucking langt, mand.
altså noget, det er fucking langt. Jeg sætter altså lige game op. Bare pas på. Lol, det kan jeg ikke. Så skrev jeg lige op eller? Nå, du har jeg. Ja, jeg har. Lol, fuck dig. Det er fucking langt. Ja, men jeg er der næsten. Ja, jeg er der næsten. Kan man ikke se ens death point? Jo. Hvorfor kan jeg ikke se det? Det er jo sikkert slået fra. Så må jeg slå det til, jo. Vi skal gå ind og gøre det. Okay. Hey, jeg fandt pumpkins. Vi skal altså lige have placet de der sengene. Oh, nej, det er det. Fuck. Lord. Hvad? Dem har jeg jo. Hvis jeg sætter en seng, ikke, og gælder det så også for dig? Nej. Altså, hvis jeg sætter to. Nu bliver jeg for sygt nakket. Der ender man lige bag ved mig. Men de får også med mig. Jeg er 6 meter væk fra huset. Hvor mange? Hvor meget? 6 meter. Så er du overhalet mig. 500 meter. Nå, 500 meter. Nej, så hedder det kilometer eller sådan noget, fuck du blot. Jeg er 130 meter. Wow. 130 meter væk, og jeg har en mad, og der er en skeleton, der bliver ved med at plukke mig. Og jeg er for sygt død nu. Og jeg har lige fundet lava. LOL. Asmus? Ja? Seriøst, jeg har noget, jeg skal vise dig. Hvad er det? Og det er kun 60 meter væk fra vores hus. Det er et fucking sygt gabe. Jeg er død. Bye, creeper. Okay. Nu smider jeg fandme. Eller hvad med mig? Fik du? Ja. Godt. Det er den forkerte vej. Altså, ikke for at være fucking retard, men jeg flyver altså ned og henter mine ting. Så lad gå. Hvad? Men så snyder vi sgu heller ikke mere, så får du et place i seng. Okay. Fair nok. Okay, der har vi det der. Jeg skal altså lige have sådan det der defcoin, eller point der. Defcoin. The fuck. Defcoin. Hvor fanden var det, den cave var henne? Den var der. Okay. Og der lå dine ting. Skal bare tage dem med? Ja, tage dem med. Se om jeg kan huske, hvorfor en vej det var. Kan jeg sikkert ikke. Kæft, det er kedeligt det her. Hvad for noget? Når du flyver bare, ja. Ja. Færdig, hvad hedder det? Så du den der kæmpe cave? Nej. Nej. Det. Der. Prøv lige at flyve herned lige. Okay, der skal vi ned. Hvad er der dernede? En masse. Lol, hvor fanden var det, jeg døde hen, det er ikke livet. Det er et andet sted her i nærheden i hvert fald. Vi har bare ingenting. Ej, okay. Så bliver vi helt basic igen med stone tools. Det er også tænd, at der er så mange monster. Den er sikkert på hardcore eller noget, eller? Nej, den er ikke. Er den på easy? Nej, den er på normal. Der er fucking mange af de der piggemænder der.
Der er fucking mange af de der pikkemænder. Ja. Det er der altså. Fuck, man nu er jeg et eller andet fremme sted. Kan du ikke finde hjem? Jo jo, jeg har også en waypoint. Good. Jeg skal bare lige komme i tanke om, hvor fanden er jeg død hen. Om du der, jeg kan se dig. Jamen, jeg skal bare lige tilbage og flyve væk igen. Vi har bare ikke en skid. Men så kan jeg da lige bruge tiden på at sortere. Har du game mode på nu? Nej. Okay. Du skal ikke lige til min game mode af endnu, fordi det vil være træls. Så dør jeg nemlig. Den nederste kiste, den er til blocks. Det der med at sortere alt det der, det skal jeg nok gøre. Hvorfor? Det er jeg professionel. Nej, for jeg ved godt, hvordan du gør. Nej, ja, jeg skriver det med skilte. Ej, nej. Det er sådan, man gør. Nej. Jo, fordi så ved man, hvad... Åh, jeg har fundet, hvad er død nu. Og tingene ligger der stadigvæk. Kan du ikke lige tage min game mode af? Der er lige sådan nogle zombie alt det der. Jeg har fundet en mob spawner. Så for fanden tag tingene. Tag tingene? Ja, i kisten. Der er ikke nogen kiste. Det er en mob. Det er bare en mob, eller edderkoppe mob spawner. Noget. Så jeg har sikkert været der, så tror jeg. Okay. Lol, der er sådan en... En, hvad hedder det? Hvad fanden hedder det? En vogn med en kiste op i. Der har jeg sikkert også taget tingene. Eller ligger noget i? Ja, der lå noget brød. Kun brød? Brød og noget kul. Fuck, ja, her har du ikke været da. Tror jeg ikke. Er det sådan en forladt min? Ja. Altså, jo, jeg har været i en. Flagmus der. Ikke gør den noget, så gør den ikke mig noget. Jeg farmer lige lidt. No. Det er jo godt. Fuck, nu er jeg i lort. Sjovt, jeg kunne få en test i en vogn. Okay. Det er underligt. Der plejer bare at være rigtig mange hernede. Kister og sådan noget. Der er en masse spin med, eller hvad det hedder. String. Ja, jeg gør det. Ja, hvis jeg kan komme tilbage igen, uden at jeg dør. Kan du godt. Det håber jeg også. Der er noget lapsis. Tag det. Ja. Jeg snart vil løbe tør for Hvad fanden er det, man laver uløde string? Det ved jeg ikke. Er det ikke bare sådan en firkant? Jo. Var det rigtigt? Ja. Se, er der et for? Jeg går lige ud og skaffe lidt mad. Ja.
Nøj. Du bliver glad, når jeg kommer hjem igen. Har du godt med... Godt med... Godter? Ja. Du gætter aldrig, hvad jeg fandt. Nej, sikkert ikke. Hvad fandt du? De er... Det er løgn. Det er rigtigt. Det er nu, jeg ikke... Hvor fanden er jeg henne? Jeg er landet sted ned i sådan en grotte. Nej, ikke en grotte, sådan en, du ved, den der lange hul. Den der lange hul? Ja. Ej, altså, det skal ikke misforstås, men... Altså, hvis vi nu... Jeg ved godt. Det, den, du lange, ved, ligesom, den lange ligesom, der. Ja, ligesom der, hvor vi, der ikke var en skid nede. Ja. Jeg skal bare have noget mad, for det har vi sgu ikke noget af. Jeg har 4 dier. Åh, perfekt. Vi skal have 18 dier, så kan vi få fuld dier tools. Ja, altså plus, det skal vi begge have. Ja, 18. Ja, nå, ja, okay. Altså, også rust. Hvad? Matematik for sever. Ej, ja, for helvede grise. Hvad hedder det? Så kan vi lave dier af guld. Nej, the fuck, dier af guld. Vi skal til at have noget armor. Ja, armor, det kan vi lave ud af guld. Guld. Hvad er det? Jeg har 4 stykker. Vi finder, stykker, vi kan. 4 stykker, vi skulle da ikke lave noget. Kold lavet ud af iron, det har vi masser af. Jeg har 19 stykker. Hvor kæft en ninja gris. Hvor lang tid er det tilbage? 5 minutter. 3. Hvorfor går tiden så hurtigt, når man finder alle de gode sager? Det ved jeg da heller ikke. Jeg laver altså lige et waypoint. Map. Waypoint. Cave. Sådan. Den er egentlig ret fed, den skov her, er det. Oh. Det område, vi bor i. Jeg tænker lidt, vi bare skal blive her. Det skal vi altså. Ja. Yeah. Det er mig, der fuck er. Hvis jeg kan komme op igen. Kan du ellers så få på tysk? Men det burde jeg også kunne. Kom her nu, de gris. Hey, jeg ved ikke, men jeg kan lave en gang over til vores hus, hvis den her går over til det over. Jeg ved ikke, hvad mener. Jamen, du ved, sådan en en sti over til vores en sti, what the fuck. En du ved, ligesom en gang over til vores hus. No. I stedet for. Det er i hvert fald helt sikkert, at jeg skal have nogle iron tools, sådan noget. Mm. Har du meget kul? Nej, jo, det ved jeg ikke. 32. Jeg skal have noget mere. Vi kan egentlig godt bare bruge træ til at smelte med. Kul er hurtigere, men... Ja. 400 meter, er det nok? Det burde være nok. Jeg er altså lige en god kugle. Det var godt. Vi skal altså have indhegnet vores sted, altså vores hus og det der. Ja, behøver vi det? Ja, altså bare for at slippe for alle de der fucking zombie og det der. Vi kan også bare sætte fakler. Det kan vi også, ja. Det er lidt nemmere. Det er bare dyrere. Altså, det ja. Koster.
Jeg ved, at vi har været her før. Hvor langt er du? Ja, det er et godt stykke fint nu. Vi skal til at stoppe, så vi ses i næste episode. Husk at like og subscribe. Farvel.